præsenteres af Oddset. Hej og velkommen til endnu en dag her på webafdelingen på Heavy Betting. Det her det er de sidste to kamper i den første runde, i den indledende runde, vi skal kigge på. I dag der har vi Steffen Sarbi Lind med os her på den frække linje. Manden, som jo inden EM lovede, at der ville være overskud, og det har der også været. Du kom med ude på 1, men det var, at Spanien måtte maksimum vinde med 1 mål over Tjekkiet, og det holdt jo i den grad stik. Det første, vi skal kigge på i dag, det er opgøret Østrig-Ungarn. Og der har du altså gjort der nogle rigtig sjove observationer. Ja, der er jo nogle, det er jo det, der er ved slutrunder, der er jo nogle ting, nogle tendenser, noget man altid skal holde øje med, eller sådan se, om der er noget, der stikker ud, og noget man ligesom kan drage til ens fordel i form af. Om der er noget, der peger entydigt i en retning. Ja, og noget, som hvis du holder godt øje, som du måske kan lægge mærke til, som markedet, bookmakerne ikke lægger mærke til, og det kan du så forhåbentlig høste frugterne af. Hvis, og det har du jo gjort lidt. Ja, altså sidste slutrunde VM, der tror jeg ikke, der er så mange, der er i tvivl om, at kortlinjen var meget ekstrem i og med, at man nærmest skulle begå morforsøg, før der var gul kort. Ikke? Ja. Og jeg har lagt mærke til, at nu er der spillet 10 kampe den her slutrunde, og allerede inden gårdsdagens 3 kampe, der havde jeg sådan lidt, okay, der er noget her, der er noget, jeg skal holde øje og det skal jeg holde ekstra øje med. Ja. Og det blev så ved, altså det tendensen fortsat, så jeg er blevet mere sikker i min tag efter de 3 kampe, og det er, at det første gule kort, hvis I tænker over det kamp, I har set, det lader altså vente på sig. Ja. Der har været flere slagninger nærmest efter 3-5 minutter, hvor hele publikum, hele stadion har buet, fordi der ikke er blevet givet kort, men bare en henstilling i stedet for. Der er kun én kamp, hvor der er givet kort inden for den første halve time. Og det var, Albanien-kampen. Ja. Og det er så heller ikke så underligt. Mm. Schweiz, Albanien, mange spillere, der spiller i Schweiz, er fra albanerne, og sådan meget, og så den spanske dommer, Velasco. Så det var ikke så underligt. Så det du siger, det er altså, i 90% af de kampe, der er blevet spillet indtil videre, der er der ikke blevet uddelt gul kort i den første halve time. Præcis. Og det er en tendens. Ja, det må jeg sige. Ja. Altså, jeg er blevet ret sikker på i går også, fordi der virkelig har været nogen, altså man kan jo sige, hvis der ikke er blevet gået frispark, eller hvis der ikke er blevet grov frispark, så er der jo ikke så meget i det. Så er det jo fordi dommerne, de gør det. Men det er tydeligt at se, at de lader sig de første kort vente på sig. For eksempel der i, så sent som i går aftes spillede i Italien, der er ikke nogen gul kort i første halvleg. Mm. Og der ender altså med at komme 5. Så det bliver sådan, altså, så det er som om, at det skal tælle op. Ja. Altså ham der har begået et groft frispark i starten af kampen, så skal der nok ikke så meget til senere i kampen. Så er det også i går, hvad der hedder Klamenberg, eller hvad præcis. Han må hen og tale flere gange. Ja, nemlig. Og det er jo noget, han sådan gør normalt, men den der efter 3 minutter på Fermanen, kan ikke engang huske, hvem der lavede den. Altså, det var helt sort, at den gjorde. Og det har jeg set i mange kampe, så det virker bare som om, at det ikke er, altså, der vil jo altid være nogle dommer, der ligesom stikker ud, men det virker som om, det er en klar linje, at, altså dermed ikke sagt, der kan sagtens komme i gul kort, men der er bare noget, og det er noget, som bookmakerne ikke har taget højde for, og vi skal også have med, at Østrig-Ungarn, selvfølgelig det er et naboopgør, det ved jeg efter, jeg har boet der. Nej, men det er et naboopgør, men det er to hold, der generelt spiller ret færre og får ikke så mange kort. Og hvor er dommeren fra? Frankrig, relativt ung fransk dommer. Clément, og han giver heller ikke særlig mange kort. Han har de sidste 15 internationale opgør, inklusive U21, han har dømt en del U21 kamp. Altså der har han ikke givet nogen af kampene med over 4 kort, eller 4 gule kort. Ja. Det er jo gule kort her. Ja. Altså, hvis der kommer et rødt efter 5... Så tæller den ikke? Nej, så tæller den ikke, hvis det er direkte rødt. Det er trods alt værd at have med. Absolut. Vi skal til at rappe den, det ved jeg godt. Men vi skal, altså, jeg synes bare, der er så mange ting, der peger. Det er holdene, det er dommeren, og det er især den linje, som jeg håber, jeg har spottet rigtigt. Ja. Nej, man kan sige, at i 90% af kampene har det været sådan, og det indikerer i hvert fald. Jeps. Og så tror jeg også, at opgøret der, igen det første opgør og sådan noget, jeg tror ikke, at det starter lyn og torden. Jeg tror lige, de skal lige føle, så der går måske lidt tid, før den kommer i gang. Og sådan noget, på volumen, ikke? Ja. Så jeg synes, det er rigtig fornuftigt at spille på hos Tipico, at den hedder
kommer der gul kort mellem 0-0, altså det første minut, eller når den bliver ført op, til og med 29-59, og det er den nej. Nej, det der kommer ikke et gul kort inden for den første halve time, kan man sige, til 1-85. Sådan der. Hos Tipeee, der kan du få den til 1-85, at der ikke bliver uddelt et gul kort i den første halve time, eller helt teknisk spillet fra 0-0-0 til 29-59. Hvornår blev du selv spillet den her? I hvert fald 51. Ja, fordi du er voldsomt begejstret for den her. Jamen, jeg kan rigtig godt lide. Lind, han kom vældig ind ad døren. Jeg har den, jeg har den. Ja. Ej, jeg synes det er rigtig godt, og jeg har ikke engang selv spillet den nu, men jeg skal tungt afsted. Og hvis vi siger units ting, så er det sådan noget, altså, det er jo under 4 af 5 units. Det er det altså ikke. Så det er altså et rigtig, rigtig godt vedemål for manden, som har lovet at lave overskud her ved EM. Ikke for at lægge pres på, men nu er der det i hvert fald. Ja, selvfølgelig. Godt så. Det var det første af to. Held og lykke med det. Programmet præsenteres af Odset.